Så hvad betyder det, at energien er din? Alt, der er rundt omkring dig og din bevidsthed, er din energi. Den energi er der i kraft af din tilstedeværelse. Og det ved vi på grund af kvantefysik, blandt andet, at vi ligesom kan konstatere det her nu. Det er det mest, hvad kan man sige, det er det mest udbredte eksperiment. Det er det eksperiment, vi har gennemarbejdet flest gange nu, af det her med, jamen, at observeren skal være til stede, før at der er en realitet. Og man kan sige, i fysik, der forholder man sig meget nøgternt til det, men i virkeligheden er observeren skaberen. Og hvem er skaberen? Jamen, det er os, det er dig. Så for der overhovedet kan være en virkelighed, for der overhovedet kan være en energi, der ligesom former sig til en virkelighed, så skal der være bevidsthed. Så bevidsthed er primært. Men med det sagt, så den energi, der så er der og manifesteres, jamen den er sådan en refleksion af dig. Og det er en direkte refleksion af dig. Det vil sige, hvis der kommer en masse modbydelige ting imod dig i din virkelighed, jamen altså, så er det fordi, du manifesterer det i din virkelighed. Og det kan være på meget underbevidste niveauer. Og det er derfor hele The Sovereign Flame Company handler om at bevidstgøre folk omkring, hvad de ligesom går og bærer på, hvad for nogle overbevisninger de har, som er med til at skabe den virkelighed, som de skaber dag til dag. Og nogle af de her overbevisninger og nogle af de her, hvad kan man sige, noget af den her energi, som man bærer på, det ligger meget, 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 meget dybt. Det ligger så dybt, at du ikke nødvendigvis er bevidst omkring det. Meget ofte er man ikke bevidst omkring det. Det er først, når du møder det samme mønster nok gange, at du ligesom indser, okay, der er nok noget om snakken her. Det kan være i alle scenarier, ikke? Det kan være i scenarier i forhold til din familie, i forhold til venner, i forhold til økonomi, det kan være i forhold til jobs, i forhold til de muligheder, som kommer ind i din verden, eller mangel på muligheder. Men det bunder sig alt sammen omkring, jamen hvordan er det din bevidsthed, den har, hvad har den af sammenhængskraft? Og den sammenhængskraft, den har, jamen det kommer til at blive det, den afspejler i virkeligheden, i din virkelighed. Så det er vigtigt at vide, at i sidste ende, jamen så er det dig, der er skaberen af din egen virkelighed. Du kan skabe din egen virkelighed, og det er selvfølgelig begreber, der bliver kastet rundt rigtig meget, men det er bare for at sige, at det er vigtigt at forstå. Det er en suveræn virkelighed, du har. Du er den suveræne hersker over din virkelighed. Man kan sige, hvis du møder rigtig meget modstand i din hverdag, jamen så skal du måske prøve at spørge dig selv, hvorfor er det, jeg skaber så meget modstand for mig selv? Altså man skal hele tiden spørge sig selv. Og man skal hele tiden være åben for at sige, okay, der er noget her, der ligner, at der bliver påført mig noget skade, men hvordan er det, jeg selv er med til det her? Og hvis du ikke lige umiddelbart ved, hvorfor, jamen så bliver du nødt til at spørge dig selv, altså prøv at undersøge det, udforske det, du er nødt til at være meget modig omkring det, og indse, at jamen der er ikke nogen, der påfører dig. Altså det, der var Gud engang, Gud udefra, jamen det er bare din egen energi. Og den kan komme i alle mulige former. Men i sidste ende er det din egen energi, og den energi, den responderer kun til din bevidsthed. Og så kan man tænke, jamen altså hvad med sygdom, hvorfor vil jeg påføre mig selv sygdom? Jamen det er et rigtig godt spørgsmål. Hvorfor vil du påføre dig selv mangel på ressourcer? Og det er jo ikke fordi, at altså det er ikke fordi din bevidsthed ikke kan skaffe dig ressourcer, fordi din bevidsthed er fuldt, hvad kan man sige, fyldt med rigdom, og den kan give dig masser af alt. Den kan give dig masser af mangel, den kan give dig masser af ressourcer, den kan give dig masser af oplevelser, den kan give dig masser af sensuelle oplevelser, men den kan også give dig det modsatte. Og det har alt sammen noget at gøre med, hvor er det du selv
harmonerer, hvor er det, du selv resonerer. Og når du resonerer med en bestemt frekvens, eller med en bestemt, hvad kan man sige, indre rytme, nogle bestemte mønstre, jamen så er det de mønstre, der kommer ind i dit liv igen og igen og igen. Og det første, man skal gøre, det er at prøve at blive bevidst omkring, jamen okay, der er faktisk et mønster her. Jeg kan godt se, at det her, det kommer igen og igen og igen. Så ja, men første skridt, det er ligesom at vide, jamen altså, det er bare energi. Alle dine oplevelser er bare inde i det her energifelt, som er et stort felt, og det er et stort felt, der responderer til dig og din bevidsthed. Og bevidstheden er det skabende, det er det, der skaber den realitet, du er en del af. Ja, det var sådan set det, og det kommer vi til at snakke meget mere om. Det er ligesom en start at vide, ja okay, jeg har min suveræne realitet, det er mig, der skaber de her problemer, som det jo tit er. Det kan også være gode ting, men det er dig, der ligesom har, det er dig, der har muligheden for at transcendere det, der har muligheden for at komme videre ud over det. Men det er også dig, der har skabt problemerne i første omgang. Og ja, det kan være meget dybe traumer, det kan være meget snørklede opvisninger, du ikke selv måske lige ved lige nu, at du går og bærer på. Det kan være helt ned i dit DNA. Det kan være fra du var et lille bitte barn, at du har fået nogle opvisninger af en bestemt måde at se verden på. Ja, der er også nogle virkelig fundamentale opvisninger, som for eksempel det her med, at vi ligesom er den her faldende engel, som bare har mistet hele sit hvad kan man sige, sine vinger, basically. Og man nu ligesom er blevet kastet ud hjemmefra, blevet sendt væk fra himlen, ikke? Det er nogle af de meget dybe traumer, og det er ligesom det med at have mistet sin guddom, sin indre guddom, fordi man i virkeligheden ikke er bare en krop. Man er i virkeligheden et meget større væsen. Du er et væsen ud i mange forskellige, hvad kan man sige, både andre liv, men du har også en anden eksistens i andre verdener. Ja, det bør vi ikke gå ind i nu. Men ja, fundamentale her er, du er skaberen af din bevidsthed. Det skal du virkelig se at få snurret din finger om, fordi det kommer til at ændre det hele for dig.